to første og den sidste. Hvem er det, der synger? Er det Jeanette, der synger herude? Nej, hvis du lige flytter den kasse der, så tror jeg, det er lettere. Godt, Julie. Hvor du filmer? Ja, du var lige et forsøg på at dokumentere, at vi havde sunget. Vi har sgu da sunget nok nu. Nu skal vi lige have den sidste. Vi skal jo lige have gjort plads til den løbe. Han vil ikke løbe. Han vil ikke bære. Skal vi? Nej, så jeg vil ikke have. Hvor løber vi hen? Vi kan rende igen. Ude her. Ja, super. Nej, det skal jeg ikke. Vi løber forbi gangen, nu lige hoppe. Vi gør det. Jeg var lidt inde. Har du så Jo. og så sætter jeg Du må aldrig gøre det. Så Jeg er ikke helt uret, hva'? aldrig har det været så grønt. Aldrig har det været så kønt. Og for selve himlen ned, hvis den store stjerne ned. Hvad? Vi skal altså danse nu til jul igen. Vi skal komme ind den sidste. Det er den, man skal danse nu. Det er den sjove, Emil. Så får man ingen julegaver. Ja, kom ind og dans. Ungerne gider ikke mere. Emil kommer nu. Det. Og jeg tror, vi skal... Hvad er det, vi skal synge? Nu er det jul igen, ikke? Ja. Står det den her? Det er så let, Jokke. Jamen, det skal vi lige gøre. Det bliver helt morsomt. Jeg lover dig. Det kan jeg love dig. Jasmin med det her, hvor hold fast der hånden. Der er i hvert fald nogen, der skal holde fast på Jasmin, fordi... Det er jo en dig, Jasmin. Så kan du stå imellem Nej, det hele hvem og bliver først? Det gør de derovre. Det må Jeanne være. De der. Hvor skal du Skal hen? du hen nu? Hej, kom herop til Famse. Famse. Vil du gerne kaldes Famse? Det skal der være en voksen, der skal stå og dirigere det her, vel? Nå, hvorfor? Det kan far og sagtens finde ud af. Nå, Bestemmer, vi skal jo helt i huset rundt. Jean, det er dig, vi følger. Ja. Vi starter lige med at danse rundt, ikke? Vi skal lige holde i hånden. Nej, altså. Nej, ja. Jeg kommer lige om lidt. Jeg filmer bare lige det. Så, Valdemar, gør væk. Katten ligger i vejen. Pas på. Pas på katten. Nej, ikke sandt, nej, ikke sandt. Her imellem kommer bedste. Ikke sandt, nej, ikke sandt, for det kommer bedste. Hej. Nu er det jul igen, og julen er aldrig. Han sover. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for det Nej, ikke sandt, imellem kommer bedste. De ikke synger så hurtigt, det er den ende. Nej,